Hej, jeg hedder Anna Søje Vestergaard, og i vores AT2, der har vi haft om naturgeografi og samfundsfag, og overemnet det har været klima. Jeg skal lige gøre den her. Ja, sådan. Vores problemformulering det er, hvad er klimaforandringer, og hvordan kan de bekæmpes i Danmark? Så vi fokuserer meget på Danmark. Ja, jeg vil senere komme ind på min problemformulering. Hvorfor opstår forandringer i klimaet er et underspørgsmål. Det er rigtig svært at sige, hvorfor der opstår forandringer i klimaet. Der er rigtig mange teorier. Jeg vil lige komme ind på 2 af dem. Og den første teori, det er, at der vil kunne komme en ny istid, og det vil simpelthen foregå ved, at vinterperioden den fortsætter gennem sommerperioden. Og det vil ske, fordi at CO2-koncentrationen i atmosfæren, og på grund af ændringer i jordens bane, så vil solen have jo lavere indstrålingseffekt på jorden. Så derfor så vil der blive dannet iskap og sådan noget over den nordlige halvkugle, fordi det simpelthen ikke smelter hen over sommeren. Ja. Den anden teori, som jeg har med, det er global opvarmning. Og det vil få temperaturen til at stige fortsat. Drivhusgasser, og fordi jeg siger fortsat, det er simpelthen fordi, vi kan allerede konstatere nu, at der har været temperaturstigninger, men vi ved ikke helt sådan på 0,6. Og vi ved ikke helt, hvad konsekvenserne er for det. Ja, så temperaturen vil stige fortsat, og drivhusgasser, de vil simpelthen nedbryde vores ozonlag. Og når det simpelthen er nedbrudt, så vil der komme flere af solens stråler ind, og på grund af drivhuseffekten, ja, så vil temperaturen stige. Så vil jeg gerne komme ind på hvilke områder er det nødvendigt at reformere for at kunne føre en klimavenlig fremtid i Danmark. Der er meget fokus på klimaet lige for tiden, blandt andet reklamer, politikere har også meget fokus på det. Men hvad de egentlig råder os til nu, det er at forbrugere investerer i grøn energi. For eksempel elbiler. Det er også en god idé for eksempel at tage bussen frem for bilen i ny og næ. Flyve mindre. Få solceller. Det vil man også selv spare på i sidste ende. Bruge færre elastiske produkter. Det er hvad de råder til lige pt. Ja. Hvad mener danskerne om klimaforandringer, vil jeg også gerne komme ind på. Og det her det er simpelthen ved hjælp af et spørgeskema, som vi har puttet på kilden. Det siger blandt andet, at der er rigtig mange danskere, som står ved, at det her det er menneskeskabte klimaforandringer. De står også ved, at de gerne vil gøre noget, og der skal gøres noget, og at de er bekymrede for vores verden. Den viste også, at danskerne godt kan se, at det er skidt, men at de har lidt svært at se ved, hvor de lige skal tage fat hen. Hvilke konsekvenser vil det give Danmark klimaforandringerne? Det er der jo ikke rigtig nogen, der ved. Det kan jo måske være en teori. En af teorierne, jeg lige har nævnt. Vi ved det ikke helt. Hvad vi ved, det er, at der har været stigende vandstande, større skydække, og at der har været temperaturstigninger. Men det er svært at sige, hvad der vil ske i fremtiden. Det er der ikke rigtig nogen, der ved. Det kan være, at vi bliver klogere i løbet af årene. Så vil jeg gerne svare på problemformuleringen. Hvad er klimaforandringer, og hvordan kan de bekæmpes i Danmark? Det vi konkluderer ud fra det er, at der er flere teorier. Danskerne, de skal handle. De er simpelthen nødt til at gøre noget. Medierne kunne fx være en rigtig god idé at få noget ud til danskerne. Da de er rigtig gode til at komme ud med et budskab. Og så skal vi lære at investere mere i energivenlige produkter. Da det godt kunne. Da det er et problem for os, at vi ikke gør det. Ja. Så vil jeg gerne komme ind på, hvordan vi er nået frem til vores resultater. Og det skete simpelthen ved, at vi er 3 piger i vores gruppe. Og det starter med, at vi uddeler vores spørgsmål. Og så hjælper vi egentlig bare hinanden igennem det. Og så har vi ved brug af hjemmesider inde på ressourcerummet inde på First Class. Det har vi brugt rigtig meget, især i vores kilder. Så har vi også researchet meget og hjulpet hinanden. Ja. Hvad kunne vi have gjort bedre? Vi har et godt udgangspunkt i flere af modellerne, mener jeg. Og figurer. Vi kunne godt have haft flere af dem, og vi kunne godt have begrundet dem noget bedre. Og der har også været noget rod i vores synopsis, hvor vi har sagt, at vi har vist et diagram, og så har vi ikke fået diagrammet med. Det har været en fejl på vores side af.
Begreber er der langt fra nok af. Der er ikke nok samfundsfaglige begreber. Der er det bedre på den naturgeografi-faglige del. Ja, men vores teorier det er de mest væsentlige, så det er jeg godt tilfreds med. Så tror jeg, vi har tænkt lidt altså, vi skulle nok have tænkt kvalitet frem for kvantitet, hvor vi nok lidt har gjort det omvendte. Der er mange gentagelser i synopsisen, og den er ikke rettet godt nok igennem. Så det kunne vi i hvert fald have gjort bedre. Så vil jeg komme ind på fagene, og hvad de giver hver især. NG, de giver jo et billede på vores verden, vores natur, og hvordan den udvikler sig. Jeg synes personligt, det er rigtig spændende, det er uvist, hvad der præcis vil ske. Inden for samfundsfag, der kommer vi ind på, hvad samfundet kan gøre, og hvad vi kan gøre som mennesker. Hvordan vi reagerer i forhold til hele den her problematik med global opvarmning. Måske global opvarmning. Så har jeg skrevet historie dernede for inden. Og det er simpelthen fordi, hvis jeg skulle vælge et ekstra fag og putte på det her ASA-forløb, så skulle det være historie. Fordi så kunne vi også gå lidt tilbage i tiden og måske finde ud af noget om, hvad de mente dengang, og hvad der skete dengang, og noget med nogle istider og noget. Så det kunne være rigtig spændende. Det var det, jeg havde at sige. Tak for det.